You need to fucking tell me what happened. What happened? You weren't there to help me. You got thrown out of the ring. No shit, I got thrown out. I got my head smashed into a fucking iron staircase. You want me to kick out, you fucking idiot. Why are you so angry? Shut the fuck up. Why? I'm angry because I lost the title belt, and you did as well. Calm down, that's not the Christmas spirit. Christmas spirit, suck my dick, Christmas spirit. Ain't no Christmas spirit without my fucking title belt. You wanna go, huh? You wanna go, huh? You ain't got shit. Old fashioned, huh? Old fashioned. Old fashioned. 3, 2, 1, go. Rock, paper, scissors, shoot. Rock, paper, scissors, shoot. What the fuck's that? You know what it is. It's the volcano. Fuck y'all volcano shit. Fuck. The volcano always wins. We're together here from 2 promotions, but in reality we're just one big family. Tonight, I want you to go in there, I want you to kick so much ass, and I want you to have fun. And if you can give any good advice to our new star, Elena, then please help her, because she's a nervous wreck right now. She's going to get pushed to a new gimmick, which I heard from David. It's about bloody time, and Mikkel as well, and Johnny, and everyone. So now I'm pushing you, young lady. Anyways, let's do what we love, and we're passionate about. Du skal føre hende hele vejen igennem det her, fordi hun har været bange for at skifte gimmick. Og nu fortæller jeg dig det, fordi det er mig, der træner. Jeg har ført hende igennem alt. Det skal du også have. Nu ved du det. Nu ved du det. Men bare sig det til en anden gang. Hun skal sgu være åben i munden. Men hun åbner, den her problem, hun åbner heller ikke munden til mig. Ja, fordi hvis du skubber din grænse, så er det tydeligt. Og så mærker de også, at deres grænse bliver skubbet. Plus de mærker, at du er grænseoverskridende, og så kommer du over. Det er det, de vil have. De vil ikke have folk, der maler inden for linjerne. De vil have folk, der maler inden for linjerne, fordi man kigger sig selv i spejlet. De vil have folk, der bryder linjerne. Folk, der ridser linjerne væk og banker igennem. Folk, der danser til deres egen tromme, eller hvad man kalder det. Du ved godt, hvad jeg mener. Det gør du. Det gør. Så er det ikke så slemt. Super. Stolt af dig. Det her, at publikum kommer for at se, baby. Det er Johnny Casanova.
Danmarks bedste wrestler, Danmarks lækreste wrestler, Danmarks eneste wrestler, der kan få dit sind til at koge. Begge gange var jeg nødt til at æde dem. Tak med hey, du. Ja, tak. Ja. Sebastian. Hvad? Tak for 2 år på Sebastian. Sebastian. Det her, det er velfortalt helt tilbage fra køretræningen og frem til nu. Okay? Du har knoklet for det. Du har knoklet. Kig på mig. Du har knoklet for det. Ja, og nu skal jeg ud og møde en masse fans. Som han sagde, ham for Randers, hun skal hjem i køkkenet igen. Der skal ikke være piger i den her arena. Chili, here we come. Den er rigtig god hernede. Fordi den chili, du ved, du smager. Det er ikke kun, du brænder. Det er problem med mange spisesteder føler jeg sådan. De har god chili, og den er stærk, men den smager ikke en skid. Lige præcis. Ender til de der dårlige chilier, der bare smager peber. Når vi begynder med promoen, så gør vi det, at du sidder og bare godt i gang, og jeg sidder bare og er super nedtrykt. Og så tager vi den derfra, og så pingponger vi lidt, okay? Ja. Vi tæller 1, 2, 3, og så siger du bare klar, ikke? Godt. 3, 2, 1. Spis et eller andet. Bare lidt. Kom nu. Spis nu. Prøv nu her. Det jeg har brug for, det er den der inner fire.
Jeg har brug for... Hvorfor er der græsne? Fordi jeg får mad. Vi lignede idioter. Vi gik derind, vi røg direkte rundt. Hvordan skal Johnny Casanova give folket, give dem det, de gerne vil have, hvis han bliver slået ned, inden han overhovedet når ringen? Jeg har brug for noget i. Jeg har brug for noget af den der Inger Fire. Du kan ikke bare sidde og spise pizza hele tiden. Er du med næste gang? Næste gang, så tager jeg ild med til kampen. Der skal være ild. Inger Fire. Så nakker vi dem. Så de er færdige. Helt sikkert. Godt. Lad mig så være. Hej boy. Hvis du nu kunne få en superkraft, beskriv for mig. Hvad vil det være? Sådan det der med sådan at kunne fortsætte, sådan hele tiden blive ved, og med at være fucking hurtig. Sådan, det tror jeg vil passe også ind til mit karakter. Og kunne de ting. Fordi nogle wrestler vil have styrke, nogle wrestler vil have... Nogle vil kunne flyve, whatever. Men jeg tror sådan... sådan at kunne løbe super hurtigt. Sådan, det vil passe til Hype Boys karakter. Jeg mener, hvis du kunne vinde en superkraft til din karakter, hvad skulle det så være? Så skulle det nok være, at jeg kunne flyve. Helt sikkert. Flyve væk fra de problemer, jeg har nogle gange i hverdagen. Så måske flyve ind i bedre tider. Hvad er din karakters største svaghed? Casanovas største svaghed? Det er det samme som hans største fordel. Hans tro på sig selv. Nogle gange, så bliver det lidt for meget. Så bliver han overfaldet, slået ned bagfra. Han ser sig ikke tilbage, han går kun frem. Det er nok, at hun overtænker alting. Alting. Det er min største svaghed. Du kan jo sagtens gå ind og være en helt vildt dårlig wrestler og have en mega fed karakter. Fordi det skal jo ligesom være en karakter, som publikum de kan stå bag. Altså enten en, som de hader, eller en, som de elsker. Det er aldrig særlig godt, hvis man har en karakter, hvor publikum ikke rigtig kan finde ud af, hvad de vil med karakteren. Hvor det ene så buer de, og det andet der jubler de, eller hvis de bare sådan er helt død og ikke rigtig har nogen følelser over for den her karakter. Tiden den er slået. Den 5. maj. Felix, din konfirmation. Det kan godt være. Prøv her. Det her bælte, det kommer du aldrig nogensinde til at tage fra mig. Fordi Ravn, han er din helt. Han er dit store billede. Ham du ser op til. Og nu skal du høre. Ved du hvad? Ravn, hvad Felix han er allermest vild med, det er jo Nitro Green. Så derfor er det da kun fair, at Felix han får en kamp for EVA Cruiserweight European title. Fordi hvis der er nogen, der er en værdig modstander for sådan en dag som i dag, så er det Felix. Den du slår nu, får du en kamp mod. Skål. Good evening, ladies and gentlemen. My name is Aaron Hathaway, and I hail from the great state of Minnesota, USA. My associates here at Copenhagen Championship Wrestling, in cooperation with Dansk Pro Wrestling out of Randers, Denmark, have brought me into this ring tonight as your host for this evening. It is my great pleasure to be with you here in Copenhagen's DGI Bryn, and my great honor to introduce the fighters that will lay down life and limb in this ring tonight. Copenhagen, how are we feeling?
What is about to unfold in this ring tonight is pure, unadulterated mayhem, the likes of which has never before been seen on the face of this earth. If you suffer from heart palpitations, high blood pressure, low blood pressure, cowardice, or any other affliction that may render your personal constitution to be weak, I invite you now to get the fuck out of this arena. For those of you with the fortitude to remain, I salute you. By a show of applause, how many of you have seen a fight with CCW or DPW before? And how many of you are joining us for the first time tonight? To each and every one of you, I say once again, it is a pleasure to be with you this evening, and welcome to CCW and DPW's Ragnarok. Se, jeg får jer to til at gøre det. Og hun kan selv gøre det. Vil du selv have lov? Nej, jeg er så dårlig til det. Altså, jeg kan godt lære dig, hvis du vil. Jo, du kan sgu godt. Nej. Du kan det så. Jeg har aldrig nogensinde lagt make-up på mig selv. Hold da op. Det kan jeg ikke, det der. Det får jeg ikke mig til. Og gør det selv? Nej, det kan jeg ikke. Det er ligesom en kuglepind. Kig op. Kig op, skat. Sådan. Så går du lige sådan her. Bare bliv med at kigge opad. Det du kan se nu, det er pinden. Jeg er jo nede i grad. Du er nede i grad? Ja. Er du tudet fjæs nu? Nej, det er jeg fandme. Klar? Så jeg går ind. Jeg går ind. Hvad er det? Setting spray. Det er Rollock. Ja. Du kan åbne øjnene. Ja, Rollock i. Jeg tror ikke, der vinder i aften. Jeg ved ikke, om du skal kæmpe, men hvis du skal, så håber at du vinder. Men jeg skal jo kæmpe. Men min modstander, hun er også ret sej. Hvis I skulle gå i gang i morgen, og I sagde det til jeres forældre, hvad vil de så reagere? Jeg tror, de vil få et chok. De er også lidt glade. På grund af det har faktisk været en af mine store drømme at blive wrestler. Så synes jeg, at du skal prøve at forfølge den. Ja. Og se, hvor langt du kan nå. Det kræver blod, sved og tårer. Det skal nok blive glad for. Jeg var sjovt med freakballet. Du begynder snart at slå. Jeg vinder. 1, 2, 3. Jeg taber. 1, 2. Jeg møder min modstander. 1, 2, 3. Han er farlig. 4, 5, 6. Jeg er ikke bange. 7, 8, 9. Jeg vil vinde. 10, 11, 12. Jeg falder i jorden med et brag. Det føles af sejr. Det føles af nederlag. 1, 2, 3. Jeg skal op på hesten. Jeg må vinde. Jeg skal vinde. Jeg vil vinde.
right. This was my moment. This was I'm an NXT UK superstar. I don't get beat by little children who don't belong in the wrestling ring. She was unannounced. She had time to scout me. I was announced for months. Nu, det er bare smag. Fantastisk. Jeg blev lige bekymret, mand. Stolt af dig. You take shit from no one. From no one. Ti styk, 10 swings. Tæl højt, når du kommer til swings. Så i gang 3, 2, 1, go! 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Når du først har ham op, og han begynder at løbe, så bliver han træt. Når han først er træt, så angriber du maven. Kom så, kom så. Og så er det dækket igen. Han ligger og venter på dig. Jeg venter på dig. Kom nu. Kom nu. Hammer ham i gulvet. Og så ved du har et drop, der gør ham frem lige i ansigtet. Forestil en bagdel, det svisker den, hver gang du skubber. Så er der en frem, du skubber. Så er der en meget bedre. Han er nede at ligge. Sving benene over. Armbar. Lige der. Kom så, go! Husk at føre hånden op til hovedet hver gang. Spark her. Han giver dig armen. Han går i gulvet. Du sweeper igennem. Det skal være svisker. De der baller skal være svisker. Hvis ikke er svisker, så skubber du igennem. Stopper ikke, når du er træt. Du stopper, når du er færdig. Du kan ikke stoppe 5 minutter før. Publikum betaler for hele kampen. Hook. Med et andet ben. Ned omkring her. Og så kaster du dig bagud. Og så vrider du bare. Mennesker kan bløde. Det gør maskiner, ikke? Kom så. Det var mig, der trænede Johnny, da han startede. Han kastede op 7 gange første træning. Men han stoppede ikke. Ingen skam i at kaste op. Jeg er bløde. Jeg er svedet, jeg græder. Jeg sagde min skam, jeg giver op. Har du det der? Prøv lige igen, hvor du så mener det. Har du det der? Ja, det har jeg. Godt, super. Der. Selvfølgelig har du det. For når du så popper hoften, så bliver han tvunget til at følge med, fordi nakken er svært. Ja. Styrke. Styrke. Og i mål. Mave. Og så knæ. Så kapper du ham ned som det træ, han er. Udenfor at drikke noget vand. Sørg for, når du kommer hjem, fyr noget yoga af. Og så en proteinshake. Ja. Oh, she's a bitch to me, and I got all my family with me. She's got a thing, but it's too late for now. So get out and move on. Oh, she's a freak to me, and now I got my little boyfriend with me. She lives inside me, but she's dead and gone. So get your stuff and move on. I never come back to you. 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 Det er sådan her, man skal gøre det. Total epic fail. Spil videre og failer med det samme. Se. Kun en af knapper, der er i gang med Nå, ja, okay. Behøver sikkert til. Så i forhold til i aften, jamen, altså, glæder du dig, eller er du sådan spændt på at møde Jesper Hangman, eller er du nervøs over at skulle møde ham i forhold til det, til i aften? Jeg er lidt nervøs, fordi første gang jeg skal arbejde med ham. Ja, han kan være lidt tough at arbejde med en gang imellem, så
Og der er du så heldigvis træner David og Kim til at vide, hvordan og hvorledes du skal give igen, ikke? Ja. Så passer den ikke perfekt? Jo. Yes. Bushwhacker. Ja. British Bulldog. Jeg er simpelthen sådan en sjov navn. Ham burde du vel kende. Nej. Roddy Piper. Okay. Fedt nok. Wow. Hold nu op. Hold nu op. Jamen, jeg ser jo ikke noget fra 80'erne. Det er legender. Det er wrestling-legender. Det er dem, der lavede det wrestling, vi kender i dag. Dem, der sørgede for, at det rent faktisk er noget, der hedder WWE. Ja, det er nok nogen. Det synes jeg ikke ifølge mit verden. Selv hvis vi nogensinde fik actionfigurer, ikke, så tror jeg aldrig nogensinde, nogen af os ville blive kendt, så kendt, at man kunne genkende folk på deres actionfigurer. Nej, der skal nok noget til. Ja, der skal en del til. Ja. At lave wrestling og så lege med figurer. Der er 2 forskellige ting. Det er der. Det er der Hvis godt han nok. flipper rundt, og du flipper rundt, I begge 2 flipper rundt. Wrestling. Jeg tvivler meget stærkt på, at British Bulldog har været flip rundt. Hey! Ej. Nå. Skal vi se at komme stille og roligt tilbage mod det show der, få gjort det færdigt og gøre klar til i aften? Yes. Good evening, wrestling fans. For CCW, I'm Aaron Hathaway. I'm here tonight with one of CCW's top athletes before our show tonight on February 1st in Nuremberg. Seize the day. To my right is an athlete who hails from the frozen landscapes of Siberia. She is known as the Morning Star. She is Elena Mornstein. And tonight, we will find out if an athlete from such a cold environment can find the spark to ignite her inner fire. Generelt er folk fra Amager alligevel de bedste til at slås. Det er jo det, der går ud på ude i ringen, ikke? Altså, Jo. de løber for tingene, det kan man også engang. Selvfølgelig er der nogen, der kender mig. Jeg er blevet lidt mere af det her på det sidste, hvis jeg skal være helt ærlig. Men jeg er godt kendt ude på Amager. Folk kender jo Sorte Kurt. Kendt for at slå hårdt om mit gode humør. Altså. Eller måske mange på samme, hvis jeg skal være helt ærlig. Jeg tror sgu bare, det handler om at være sådan lidt ærlig og lige på derinde, og ikke lave for meget lort i den. Og, der er ikke noget hårdt livet inde i ringen. Altså, det er jo nemt nok. Så jeg er fra Amager, og lider meget hårdere derude i almindelighed, end det er det herinde. Nok også fordi du hviler så meget i dig selv. Jeg har jo heller ikke for at bevise andet, end jeg er bedre end de andre. Der er ikke så meget pjat med dig. Så sørg for at være ærlig om ikke andet. Altså, ellers kommer for en snart til at kunne lide dig. De har ikke brug for folk, der snyder, de har brug for folk, der gør det ordentligt. Ja, lad os gøre det.
shows here, a fan tried to jump me. He was like, that's right. Yeah, like he was like, we were arguing and shit, like under the entire match. He was like, I'm gonna fucking kill you, I'm gonna fucking kill you. As soon as it's done and I walk out, he just fucking swings. We have had people throwing shit in the ring. One tried to jump me. A guy tried to stab Carlos. He wanted to stab him. Stab him? Yeah, he was like, after the show, he was waiting. He was like, "Where's Carlos? I need to kill this dude." He was like dumb. At least he paid for the ticket. Don't fuck with Carlos. like this dude was dumb. Like he was like dumb fucking on cocaine. Like his nose was straight white. Okay. Er det? Det var helt sant. Stands a wrestler who wants me to tell you that he doesn't give a shit about you. He doesn't give a shit about Copenhagen. Hvordan har du det? Jeg har det fint. Jeg kan have haft noget mere offense fra dig. Kig på, hvordan jeg ser ud med min overkrop. Næsen hævet og så videre. Lad du mærke til, at publikum poppede på de der ting, hvor de bare kunne se det smadret. Men skal også nu igennem. Jeg ved, du rammer hårdere end det der. Du rammer mig hårdere end det der til træning. Lad os nu igennem. Det er vigtigt, at du ikke glemmer dig selv. Godt arbejde. With that, CCW draws our first show of the new year, Seize the Day, to a close. Tonight we've been witness to such great highs and such great lows. But at the end of the day, life goes on. For CCW, this is Aaron Hathaway. Thank you for watching with us. Ja. Jamen, det er i orden. Det er godt. Vi melder dig op, så kører du bare derop. Vil vi så hente dig, eller hvordan? Når vi kommer derop? Ja, vi melder jer bare ind på modtagelsen. Det er i orden. Det er i orden. Hallo. Okay, så nu siger jeg lige tom out. Det var jo dumt, fordi Hvad? jeg stikker bare min finger op i røvhullet på dig. Nej. Nu er jeg jo din søster, så hvad synes du om, at jeg går til wrestling? At du går til wrestling, ja. Det synes jeg egentlig er meget fedt. Det er jo ikke alle lillebrødre, der går rundt og siger, at der er storsøster, der går til wrestling, så det er sgu egentlig meget fedt. Er det sådan, bliver blandet, at piger kan altså også lave noget med vold i, og drenge kan også lave noget mere med sådan dans og udtryk og følelser og alt det der? Fordi jeg danser jo selv. Men der er vi også meget forskellige på det punkt, fordi jeg er danser. Så er det lidt omvendt-agtigt. Men det er ikke for at sige, at drenge skal wrestle, og piger skal gøre dit og dat. Jeg synes alle, de burde egentlig gøre, hvad de elsker, og det er jo det, du gør. Og jeg gør også, hvad jeg elsker.
Så jeg synes, det er fedt, at du også ligesom bare siger sådan, fuck det, og så går du ud og slår sig. Der er faktisk noget, jeg undrer mig over. Og sådan noget, jeg gerne vil spørge dig om som bror. Fordi jeg har tænkt over det. Hvis nu er det der wrestling dykker i vasken, har du så en backup plan på noget andet, du gerne vil, hvis du ikke... hvis du nu noget, der kommer i vejen for wrestling? Hvis det sker, så vil jeg egentlig gerne noget med skuespil. Ja. Eller noget med dyr. Eller gøre noget godt for planeten. Ja. Jeg tænker nu, hvor du siger skuespil, det er jo egentlig rimelig godt til dig. Fordi... Er wrestling ikke... Er det ikke lidt skuespil? Sandhed på bordet nu. Ud med det. 50% skuespil, 50% ægte. For du får da blå mærker af slag og spark. Hold da op. You wanna go? You wanna go? Old fashioned, yeah? Rock, paper, scissors. Fuck it. You ready? Rock, paper, scissors, shoot! What the? Don't you dare pull that! It's the volcano! Fucking shove it up your butthole, will you? Fuck this. Oh, bro. Bro, I'm done, bro. Nu ser jeg noget, mange bliver sure over. Jeg føler, at danskere er super indskrænket. Det er meget. Det er fodbold, og det er golf. Og håndbold. Altså, det er jo de der rationelle, normale sport, som alle andre danske børn går til. Men så snart man bringer noget nyt ind, så er det sådan lidt... vi kan ikke finde en holdning til det. Og så tror jeg, folk de bare danner den der... Jeg ved det ikke. Altså, netop fordi altså, wrestling er anderledes. Du kan mærke altså, sveden, der pisker ud. Du kan jo mærke, når jorden ryster, når vi lander i ringen. Altså, alle dem, jeg har kendt, som synes wrestling var bullshit, jeg har fået med til et show, har ændret mening. Sådan der. Ja, same. Fordi så snart de kommer ind og mærker stemningen, hvordan man bliver revet med, så er de sådan... Ja, fordi når man kommer helt tæt på, så flyver der jo sved ud på publikum, og hvis der er blod, flyver der blod ud, og... Ja, og du ser en 100 kilo mand lave 3 sangtorer og rende på en anden gut. Altså, man kan ikke lade være med at fryge ud af sædet og tænke, wow, fuck, det er fedt det der. Altså, nu har både mig og Elliot noget at kæmpe med sådan psykisk. Jeg lider PTSD. Det er noget, jeg kæmper med i dagligdagen. I forhold til, du ved, søvn og flashbacks og sådan noget. Og wrestling har også været en vej for mig, altså, at komme væk fra det her. Og på den samme måde, altså, jeg tror også, det var sådan med dig. Sådan siden det er ikke 7. klasse eller sådan noget. Før det blev. Ja, sådan, altså i lang tid, hvor jeg har sådan, du er blevet sådan, lige pludselig blevet en helt vildt dårlig humør og ked af det og sådan noget, og jeg ikke rigtig vidste, hvad fanden det var i mega lang tid og sådan noget, og så har jeg jo så, hvad hedder det først her for, nogle måneder siden, tænkte at okay, så kunne det godt lige være, at jeg skulle finde en psykolog, fordi det var blevet rigtig, rigtig slemt, da jeg kom efter skole.
Og så viser det sig så, at det er sådan noget, hvad hedder det? Socialt angstagtigt noget. Ja, jamen bare angst. Som nu er jeg så begyndt at se hende der psykologen fast og sådan noget, men det synes jeg i hvert fald, det der angst, det har været meget mindre, når jeg har haft muligheden for at wrestle. Men i forhold til mig, PTSD og racisme og modstand på den måde, er noget, der sætter sig på en, også selvom man ikke viser det til dagligdagen. Og wrestling har sådan været mit escape. Det har været min måde at komme ind og så være mig selv, men være mig selv, hvor publikum kan elske mig. Jo, det er også meget fedt, hvis man sådan ligesom går og har det dårligt. Ja, som der desværre mange mennesker, der har, ikke? Ja. At man sådan ligesom kan få lov til at få en pause fra sit liv og være en anden end sig selv. Fordi i wrestling, du kan jo være lige præcis, hvem du vil. Altså, du kan være en orm, du kan være en fugl, altså, du kan være Bigfoot, hvis det du føler for. Hvordan har wrestling hjulpet dig? Fordi jeg tænker ikke bare, at du startede, fordi du synes, det var sejt. Wrestling må jo også have gjort det for dig, siden du blev ved. Altså, jeg har helt sikkert fået mere selvtillid af det her. Ja. Helt sikkert. Der er overskrevet nogle grænser. Ja. Men det er jo det, wrestling gør, ikke? Altså, du bliver sat i nogle situationer, hvor du bliver nødt til at tage nogle valg. Ja. En ting, som jeg føler, du gør alt for meget. Jeg tror ikke, du ved, hvad jeg skal sige. Jeg tror, du tænker på et eller andet, du laver i ringen. Der er ikke en simpelthen, du laver i ringen. Det, du gør efter og før hver kamp. Der du hader dig selv mere end en selvmordstroet person. Ja. Nej, men det er virkelig slemt. Og du skal stole mere på dig selv, for du kan godt. Det kan godt være, at du ikke er den bedste. Det er meget enig, det kræfter med Henrik. Du må godt prøve, hvis du vil. Ja, hvad der... Bare suge til. Bare... Er det sådan noget, man skal... Bare ned i ryggen, du kan ikke mærke det. Når der kommer, fordi der er vand i, så kan du ikke mærke det. Det køler det ned. Jeg kan slet ikke mærke det. Bare ud med det. Du kunne ikke mærke noget på det? Nej. Det var stille og roligt. For ligesom at trække vejret. Hvad er din yndlingsfilm? Det var svært. Fuck, man får det da helt kogeren hen. Nok Jurassic Park så. Jurassic Park, altså de nye eller gamle? De gamle. Ja, rigtigt. Dem kan jeg bedst lide. 5 millioner. 5 millioner. Uni. Walking Tall with The Rock. Banger film. Så der er jeg kan ikke sætte min yndlingsfilm, fordi der er så mange, du ved, der rammer mig på forskellige måder, ikke? Du ved sådan, de har alle sammen hvad er deres impact, ikke? Ved nogen, de rammer ind. I Am Legend med Will Smith. Den rammer mig right in the feels hver gang. Men hvad er din yndlingsfilm? Det ved jeg ikke. Jeg kan helt vildt godt lide den der Joker-film med Joaquin Phoenix. Det er bare skide hyggeligt, det her.
første gang, du har lavet noget for far. Kom i gang. Så giv mig den kop. En kaffe, det er vigtigt. Det gør ikke noget, fordi du kunne jo også være heldig at få en kop kaffe. Lige vil sidde til så hver gang. Ikke kald mig sådan noget. Meget skal du have. Altså, okay. Nå, men jeg ventede bare på, at du siger sådan. Det kan jo ikke være mere i koppen nu. Tak, skat. Så fedt. Tak for det. Det jeg håber, det er, at du er glad, og du har det godt med det. Og så længe jeg kan se, hvordan du vokser med det her, så er jeg jo glad. Men jeg er jo stadigvæk bekymret for, hvis du en dag kommer til skade, virkelig kommer til skade, og kan man sige ødelægger din karriere ved det. Rolig nu, bedste. Der sker jo ikke noget. Ja. Fordi det har jeg det svært med. Det er, at jeg synes, at du får godt nok nogle hårde medfarter deroppe. Men altså, hvis bare ikke der sker der noget, som far siger. Og jeg har jo også skældt dig ud. Fordi det der med, at hvor meget du lever ind i det, dengang med det der, hvor man skal have blod og det på sig. Det brugte jeg mig altså ikke om. Det med blodet der, det var jo... Det skulle jo prøves. Og det er helt sikkert ikke sidste gang, det kommer til at ske. Også at du skal skære det, så er det så voldsomt. Nej, nu ved jeg godt, at det skal være lidt mindre voldsomt. Men hvorfor kan man ikke bruge noget talblod? Det kunne man også godt, men der er bare noget med at bruge ægte blod, det er jo... Fordi alle andre kan jo bruge sadelblod, altså du kan ikke se forskel på det. Men det er, I har en eller anden kodex derinde, at der skal gås til i vaflerne, når der er. Det er ikke for tøsedrenge. Men der ser jeg jo som far, så jeg tænker på, her Elena, er det nu nødvendigt? Hvad så, Elena, hvis du nu finder en rigtig sød kæreste, og du tænker, ej, der vil jeg godt have et hjem, jeg vil måske også gerne have et barn. Hvordan klarer man så at fare rundt i sådan en ring der og blive kastet rundt med? Først skal jeg have fundet mig en kæreste. For det andet, så vil jeg ikke have børn. Nå, jamen, så er det jo sådan lidt. Ja, jeg vil hellere adoptere, end at føde. Ja. Nå. Så let er det. Hvorfor vil du adoptere? Fordi så kan jeg springe de der år over, hvor de skider og brækker og lugter udspillet røvhul. Så blandt andet. Det er som de far. Ja. Ja, okay. Og så skal man heller ikke, du ved, det der føde der. Nej. Den er mere fedt. Ja. Men altså, jeg vil også sige, Elena, hvis det sådan er, at jeg kan skynde på dig. Altså, nu skal du regne med, at bedste er jo ved at være en gammel kone. Og hvis jeg skal nå at se dig i Las Vegas, så er der altså ved at smøge ærmeren op. Så mere mænd. Kuglerne lever sit eget liv her. Jeg har hørt godt suset. Ja. Hey! Er det kontaktlinser, du wrestler med, eller så er du bare brillerne af?
Jamen, da jeg begyndte, så var jeg jo... Det efter en time eller sådan noget, så fik jeg ondt i øjnene. Men det er et wrestling ikke med kontaktlinser. Jeg har bare lært at en vis antal timer kan jeg holde ud uden briller. Og så er jeg nødt til at tage brillerne på igen. Det er ikke sådan, at jeg er en muldvarp ind i ring. Hvor er jeg henne? Kan du være sød til dine briller af, så jeg kan se dig uden briller på? Jeg tror ikke, der er så stor forandring nu. Jo, der er ret stor forandring faktisk. Men hvor langt er det så, de der briller? Den nærsyn eller langsyn, eller? Ja, det ved jeg så ikke. Det er et godt spørgsmål. Det har min mor styr på, ikke? Det ved jeg ikke noget om. Skal du prøve den? De er nok... Det er meget stærkt på, at de hjælper med at se bedre. De pisser om, at det er beskidte. Ja, altså det er ikke... Du må lige se dig. Dem lige på. Altså, jeg tænker på Harry Potter. Ham der med det røde over, ham der Ron der. Så skal du prøve min fars briller. Det kan man godt se forskel i. Det er sådan, der får man hovedpine. Ja, det er det samme med mine forældres briller, så... Ja, det er det samme. Min far han, kan ikke engang se 3D-film, så man vil så gerne på grund af, at han får hovedpine på grund af det. Jeg kan heller ikke se 3D-film. Skål, drenge. Så skal vi skåle. Ja. Godt at se dig igen, Kurt. Ja, jeg er stadig i live. Frisk og frejdig. Lidt træt. Men, Jeg har nyt pausen. Jeg skal være helt ærlig, så var jeg mega stresset ud over at hele tiden lave shows og ikke lige kunne mærke mig selv. Været mega frustreret og skide sur og vred. Så jeg var rigtig, rigtig glad for en pause, fordi vinklen var jo, at i det sidste ende, så begyndte jeg jo at være Mr. Negativ. Altså. Jamen, vi skal op på hesten igen, og for mig så tænker jeg, at vi skal mainstreame lidt mere, hvis det er den vej, du gerne vil have, vi skal gå, Jesper. Tak for at spørge. Nå, men altså... Kom nu, kom med din vision. Min vision det er bare, at vi kan gøre det mere mainstream, i stedet for at holde... Fordi vi har jo sådan en stil, der er lidt underground. Helt klart. Jeg synes, det er totalt fedt. Det er sådan lidt, uden at sige noget ondt, det er sådan lidt, du ved, øldrikker, luskede typer, lidt... Der er noget grunge. Ja, fri hash, et eller andet. Ja. Og uden at sige noget ondt, så synes jeg, at det er en fed stil, vi har. Det er også ret unikt, og det jeg skriver på de sociale medier, når jeg lægger ting op, at det er en helt unik stil, som ingen kan matche her i Norden. Fordi meget af det andet, som nu jeg har været ude og rejse i Sverige og i Finland og England, de har sådan lidt anderledes stil, hvor det skal være lidt finpoleret. Og vi er bare sådan lidt beskidte i det på en god måde. Der, hvor dig og mig, vi har klasse før, det er, at du siger, at du er den hårdeste arbejder i lokalet. Og jeg står og kigger på dig og siger, excuse me, what? Det har jeg ikke sagt. Det har jeg ikke sagt. Come on, dude. Lad os nu call it. Du mener i ringen, eller? Du er den hårdeste worker i ringen. Period. Du træner hele tiden, men den hårdeste worker for at få det her op at køre, for at få alle de her ting til at være der, det er sgu mig. Ja, altså, nu har jeg jo hjulpet dig lidt meget her på det sidste, ikke? Altså, hvad har du hjulpet mig med, Sebastian? Showsene sørger for, at wrestlerne kommer frem og får... Ja, altså, hvis det ikke godt, ligesom Kimmer booker forkerte flyrejser til folk, men altså... Sådan hjælper vi stille over med det jo, ikke? Altså, ja, men du har en lille rolle i det. Nej, det siger jeg ikke. Hvad er det så, du siger? Det siger jeg ikke. Jeg siger bare, at hvis det ikke var, fordi jeg hjælper dig, så tror jeg, at du går ned med stress i forhold til at få det hele til at køre rundt. Bullshit. Så har jeg bare fundet en anden. Altså, det du i virkeligheden siger, det er, at jeg har skabt det her, men jeg kunne ikke gøre det uden dig. Nej, det vil sige, at de andre kunne heller ikke kunne fortsætte, hvis ikke bare vi gik ind og hjælper dig. Tror du, den arbejdsmentalitet har fået CCW op at køre? Tror du, du vil have en ring? Tror du, du vil være booker fra Køge Wrestling? Tror du, du vil være noget som helst overhovedet omkring det her bord?
Skal du sidde og disrespekte alt Kurts arbejde, Carters arbejde, mit arbejde? Er det det, du gør? Du sidder og pisser arrogant lige nu? Jo, du gør. Det tager du helt forkert, man. Gør jeg det? Ja. Nå, ved du hvad, det kan jeg love dig for, at jeg gør. For jeg har ikke fucking bustet min røv hver eneste dag, og har fucking lavet det her, for at du skal sidde og spille over for mig, mand. Luk det der. Kasper, så luk det der. Luk det der. Luk den. Easy. Nice and crunchy, ja. Yes. Nu må du lige styre dig et øjeblik, de skal lige stå og hvile. Er du klar til pizzatid? Ja, men jeg er ikke tryg ved, at du står med en kniv. Ja, men nu har jeg altså ikke lige en slice, så en kniv må det altså blive. For delen, den er godt nok bare. Er pizzaen god? Den er god. Rigtig god. Jeg sagde, den var god. Vil du sige, at den er fantastisk? Den er okay. Det vi leder efter, det er fantastisk. Forstår du det? Og hvis du ikke har forstået, snakker jeg ikke længere om pizza. Og så skal du lige... Det vi skal have fundet i aften er en indre glød. En fire. En inner fire. I alt, hvad man gør. Og det inkluderer, når man spiser pizza. Læg pizzaen. Læg pizzaen. Elena. I aften, der vil jeg hypnotisere dig. Forstår du, hvad det betyder at blive hypnotiseret? Du bliver nødt til at tage det seriøst. Jeg mener det. Kig på mine fingre. Luk øjnene. Tag en dyb indånding. Kom igen. En dyb indånding. Det bliver mørkt. Hvad ser du? Jeg er en mørk skov. Der er mørkt overalt. Ser du lys? Ja. Det kommer nærmere. Du bliver bange. Du løber. Jeg er for vild. Men du indser, du bliver nødt til at bruge dit indre urkraft. Kom nu. Jeg kan mærke noget dybt nede i mig. Flammen. Kræfterne kommer op i mig. Det bliver stærkere og stærkere. Mit sind, det bliver klarere og klarere. Du mærker, hvordan den strømmer gennem alle dine muskler. Du mærker styrken. Du mærker det i dit hoved. Du mærker det i sindet. Du stopper op. Du kigger dig omkring. Du kan mærke publikummet derude i mørket. De skriger. De vil have mere. De råber. Elena! Morgenstjerne! Du kan gøre det. Kom nu. Du kan gøre det. Du mærker ilden. Du mærker flammen. Dybt inde i din krop. Jeg griber flammen. Jeg løber. Jeg falder med kul. Jeg kan ikke rejse mig op igen. Jeg møder modstand overalt. Og så pludselig. 1, 2, 3. Jeg vinder. En, 2, 3. Jeg taber. Det føles som sejr. Wrestling fans, we are here at Copenhagen's Wrestling for the event of the year, that's Ragnarok 2. With our Rumble event tonight, everything these wrestlers have trained for all year will go on the line tonight. Every bit of training, every conflict comes to a head right here, right now, in this ring tonight.
tonight's title match at CCW's Ragnarok 2 is a singles match between Carlos El Guapo Zamora and Chaos. This is truly an example of an unstoppable force meets an immovable object. We have Chaos, Denmark's very first pro wrestler, versus Carlos Zamora. Chaos is a brawler, he's dirty, determined. Carlos Zamora, an athlete, a technical specialist. This is a no-holds-barred fight here. We have seen no punches pulled between these two incredible athletes. With Chaos beating Carlos Zamora down, blood streaming down the forehead of Zamora, blow by blow, back and forth between these two incredible athletes. A no-mercy fight that ends with a crowd shocker. Chaos pinning Zamora. What a crushing defeat for Carlos Zamora as Chaos brings a victory home from this match. A brutal fight between these two. Carlos Zamora escorted out of the ring after a brutal beatdown by Chaos. This is one of the most high-octane, intense, and violent fights we've ever seen in CCW history. And here at Ragnarok 2, we see Hangman challenging your CCW reigning heavyweight champion, Sebastian Day. Ladies and gentlemen, what a match as we see that belt go on the line and we see the depravity of Hangman. The evil he is known for out in full force. Brutality between these men as Hangman fights for what he believes is his, and Sebastian fights with all his might to resist that, to keep that belt around his waist. Jeg solgte den så godt, jeg kunne. Ja, fint. Nu bygger vi videre. Nu improviserer jeg. Det her er ikke ras. Det har taget 8 år. Det er ikke bare noget, der kommer til en. 8 år. 8 fucking år. Og han har givet mig så mange tæsk. Kim også. Og han gør det også igen. Men det er 8 år. Det her det er 8 år værdigt. Men jeg er også rigtig stolt af Sebastian. Så ved du hvad? Jeg tror bare, vi lukker den her. Ha' det godt. And here tonight at CCW's Ragnarok 2, we see Ghost, a wrestler who has dealt with his personal demons, someone battling with these forces inside. And the question on every wrestling fan's mind tonight is which side of him will come out in the ring. Will Ghost be able to channel that anger, to harness those demons and bring it into a victory tonight? Ghost with the pin. Ghost bringing out a pin. We see a fist risen, clearly evidence that a troubled wrestler has brought his demons under control, harnessed that energy to pull out a win. And here tonight at Ragnarok 2, we have tonight's main event, your Ragnarok Rumble. Ragnarok 2 Rumble, we see that hype approved for Hype Boy, someone who has lived up to the hype of his name, bringing home the cup, showing that he has what it takes as one of these rising talents in Danish wrestling.
An absolute underdog story in CCW, Elena Månstjerne, the only female wrestler in Copenhagen Championship Wrestling. And as she steps into the ring tonight, the question on every fan's mind is, will she meet the same defeats she has in the past? Will tonight be a repeat of history? Or will she find it within herself to bring something new and to pull a victory here at Ragnarok 2? Facing off, no easy challenge tonight, Hunyadi Tomas, the Hungarian Soldier. A visiting wrestler here at Ragnarok 2. An athlete who brings his military training, his merciless, proved and earned on the battlefield into the squared circle. Certainly a formidable challenge for someone like Elena Månstjerne. Will Månstjerne, the Morning Star, will she find the inner fire entering the ring tonight, bursting with enthusiasm, feeling the crowd's energy, reflecting it like a mirror, radiating in it? As a fan, it brings you hope. You gotta wonder if tonight is the night something new happens, if we are turning a page in the Book of Månstjerne. Hunyadi Tomas delivering an absolute onslaught, bombarding Månstjerne with huge blows, heavy elbows, kicks to the abdomen, disabling Månstjerne. It is a battle of strength here, and in all aspects, Hunyadi has the advantage. He's got the strength, he's got the height, he's got the training, he has got the background and experience to punish Månstjerne. But tonight, we see something different. Tonight, we see Månstjerne getting up again and again. We see her recovering from blows that would have taken her out of the fight months ago. Finding her opportunities to deliver those blows into Hunyadi, sneaking those hits in, wearing him down. Tonight's a night where you truly feel the energy in the room, like something new is in store for Elena Månstjerne. Ladies and gentlemen, will this be tonight? Grappling with Tomas. Huge slam, another big blow on Elena, blow after blow, and you have to wonder, are these false hopes? Are we going to see the Morning Star set like we have before? Tomas out of nowhere bringing a steel chair to the ring, huge blow to the back of Månstjerne, and that is a disqualification. A technical win for Månstjerne. But she won't settle for a technical win. Månstjerne arming herself with the same chair that brought her down, delivering an onslaught of blows to the back of Hunyadi Tomas here. Slamming out every defeat in the past, working it out into the back of Hunyadi Tomas. We are seeing a new leaf in Elena Månstjerne. We are seeing a new chapter with Elena Månstjerne here, showing that she can only be pushed so far before she'll snap. Elena leaving this ring to the adoration of the audience here, the wrestling fans, finally seeing Elena take that victory she has so long deserved. To exact vengeance on Hunyadi Tomas to show that she has what it takes to bring home the win here at CCW. Godt, nu skal vi høre. Jeg har en lille opgave med til jer i dag. Vi skal lave noget teambuilding, det bliver skide godt. Nu skal vi høre. Fordi jeg synes, I er gået en lille smule stå med karakterer. Lille smule. Derfor har jeg taget jer med ud i den her videobutik. Der skal I finde en film hver. En film, som skal repræsentere noget, der taler til jeres karakterer. Elena, hvad kunne du for eksempel lede efter? Der er ekstremt mange muligheder. Jeg tror, det skal være en med action i. Meget action. Der skal fart på, der skal eksplosioner, bum. Det skal være en lidt speed demon, ikke? Altså det er der, jeg skal hen af. Gyserfilm med masser af vold.
Det er det eneste, jeg har at sige, tror jeg. Er I klar? Ja. Vi skal bruge noget, hvor karakteren er lidt meget, du ved. Lidt meget? Ja. Det går nok bredt. Ja, det er svært at være helt specifik. Skal lige lade mig se den her. Pas på den, ikke også? Ja, tak. Det her, det er Studio 54. Jeg vil sige, at de ikke er bange for at lege lidt med seksualiteten. Det er noget, at man kan flytte folk med, uden at de egentlig selv ved det. Og det synes jeg er magtfuldt. Nå, Elena, hvor har du fundet? Tomb Raider. Hun er en af de sejeste kvinder, der nogensinde har levet, der lever på jorden. Jeg har fundet noget, jeg tror, der rammer ret stærkt, ikke? Fast and Furious. Tempoet, det skal altid være 6. gear. Absolut mindst. Jeg har fundet Hannibal, fordi han er ikke den største gut i verden. Men alligevel, så får han sådan stadigvæk ligesom overhånden, fordi han kører de der mind games. En ting mere, gutter. Ja. I skal finde en film mere. Men denne gang skal det være en film, der repræsenterer den andens karakter. Sige, Elliot, du finder en film, der passer på Elias' karakter. Og omvendt. Er I med? Yes, sir. Elena, så skal du finde en film, der passer på Johnny Casanovas karakter. Og så skal jeg se, om jeg kan finde en, der passer på din karakter. Okay, spændende. Yes, jeg har valgt I Am Legend. Hi Boy, han er sådan lidt kinda lone survivor, sådan i hvert fald. Ja. Siden at min karakter fuckede ham over i tag-kampen. Det viste jo også, hvorfor jeg skulle være. Ja. Nå, det jeg så godt kunne lide ved den, der hedder Dead Silence, det er, at så snart der er nogen, der reagerer på din intimidering, så er du på, så angriber du, så bruger du det svage spot, og du æder væk på det, indtil altså, du har dit offer, hvor du vil have det, for så egentlig at gøre, hvad du gør bedst, og være pisseulækker. Men det fungerer. Jeg er tilfreds. Det er sådan, det skal være. Elena, hvad har du fundet til mig? Jeg kan beskrives med 1000 ord. Har du fundet det? Bare sige lettere og klam. Lettere og klam. Det er meget modigt at stå og sige det til sin cheftræner. Så klovn. Det er jo ikke det ord, jeg ville have valgt. Jeg har også fundet en film. Jeg synes, den repræsenterer din karakter rigtig godt. Og det er $1 Million Baby. Om den her pige, der rigtig gerne vil være bokser. Selvom hun får nogle hug i nyerne af. Hun rejser sig op. Og derfor, så synes jeg, at den her, den rammer rimelig plet. På din karakter. Den havde jeg ikke lige set komme. Smukt. Smukt. Og det er jo den samme rejse, din karakter har været på. Den er blevet bedre og bedre og bedre. Morgenstjerne har været den her lille pige, som har været lidt for skræmt, som har blomstret og udviklet sig til en mainliner i ny og næ, ikke? Altså, en, der kan gå på. En, der kan gå op mod de store udlandske stjerner. Ja. Folk, der har været oppe på det højeste niveau. Prøv at tænke et øjeblik på, det har du formået at gøre. Alle vi andre har ikke kunne hjælpe dig til det her. Det er noget, den her karakter er en, du har skabt. Og det er din fortjeneste. Det håber jeg, du ved. Light
Should know that we see